Hej derude. Nu er det 15 dage siden, jeg satte gang i det her projekt med de her 10 kompostorme i det her nye anlæg, og nu vil jeg gerne se, hvordan det står til med dem. Det, jeg har frygtet lidt, det er, at ormene de skulle være kravlet ned i den nederste balje, fordi de ikke kunne føle sig til rette i det her helt nye anlæg. Eller det vil sige, det er jo nogle gamle kasser, men der er kommet frisk papir og frisk grøntsagsmos derned. Og det er som foder ikke lige tilgængeligt for ormene med det samme, i og med at det ikke rigtig er begyndt at nedbryde endnu. Så det jeg frygtede, det er jo, at ormene de skulle have kravlet ned. Og det jeg jo håber på, det er jo at kunne konstatere, at de orme her, de er i gang med at dels at nedbryde det her materiale, og allermest, at de skulle have lagt nogle æg. Og min frygt bygger jeg lidt på, at allerede en dag eller to efter, at jeg satte projektet i gang, der kunne jeg konstatere, at der var et par orme, der var kravlet ned igennem drænhullerne. De blev selvfølgelig løftet tilbage igen. Så nu må vi se, og så har jeg været på ferie i mellemtiden, og der har jeg faktisk tænkt rigtig meget på det her forsøg, at jeg håber, at det er lykkedes. Så nu kigger vi ned i kassen, om de skulle være kravlet nedenud. Til at starte med i hvert fald. Jeg løfter lige kassen af her. Og heldigvis, så ser det ikke ud som om, der er nogle orme at finde hernede. Ej heller, at der har siddet nogle orme på siden og er tørret ud eller døde. Så ja, så nu er det spændende, om de er at finde hernede. Og er i gang med at spise og forhåbentlig i gang med at lægge nogle æg. Jeg kan i hvert fald konstatere, at grøntsagsmosen er ved at blive nedbrudt. Jeg gjorde også det, at lige inden jeg tog på ferie, så kom jeg faktisk også noget hestepær herned. Og hestepær er jo bare noget rigtig godt materiale til de her kompostorme. Og rent faktisk lige her, der er der faktisk et lille æg. Så lykkedes det at få kameraet til at fokusere på et æg, men det er sådan en lille gul geléagtig citron. Så der var i hvert fald et æg der. Og der kravler også nogle orme her, kan jeg se. Og der sidder faktisk også et æg lige nede på det her stykke avis. Se om vi kan fange det. Det er ikke lige det nemmeste med kameraet lige nu. Der sidder der et lille æg. Jamen, så er det jo forsøget kører, som det skal. Og viser sig at være en indtil videre en succes. Og så om en 3 uger, en måneds tid, så laver jeg en opdatering igen, og så skulle der jo gerne være at finde nogle små kompostorme, som så er blevet klækket ud. Det er rart at komme tilbage og konstatere, at forsøget fungerer, som det skal. Og jamen, så laver jeg jo en opdatering igen om en 3 ugers tid, en måned, og så skulle der gerne være nogle bitte små kompostorme, som er i fuld gang med at kompostere det her papir og det her grøntsagsmos. Og ellers så må I jo bare have en fantastisk dag derude, og masser af fred og kærlighed herfra, og så ses vi til næste opdatering. Hej hej!